hele processen med at skabe universet startede meget tidligt. Faktisk allerede mens vi var i gang med at bryde bogen ned. For jeg havde en klar idé om, at hvis det skulle lykkes, så skulle vi lave et univers, som var sit eget. Det ønsker man selvfølgelig altid. Uffe, prøv at kigge her. Jeg læste jo bøgerne på et års tid eller to, før at jeg begyndte at snakke med Mikkel om at skulle lave det sammen med ham. Og man kan sige, det er klart, at der var nogle reminiscenser af den oplevelse, jeg havde, da jeg læste bøgerne i det design. Og det er der sådan set stadigvæk i det design, som vi ligesom så har valgt at lægge ned over filmen. Men det er klart, at man på et eller andet tidspunkt bliver nødt til at slippe romanforlægget og kreere sin egen verden på filmens præmisser, som jo er fundamentalt anderledes i forhold til ordet på papiret. Thriller-genren er enormt bombarderet de sidste år, ikke? Altså både på tv og på film kommer der virkelig, virkelig meget. Ikke bare fra Skandinavien, men fra hele verden. Så må man så sige, hvordan kan vi gøre det her til noget nyt? Så man er jo konstant opmærksom på alt det der, man har set før. Og jeg vil ikke sige, at Bæk og Wallander ikke er ting, som ikke er blevet nævnt som ting, man prøver at sige. Det er ligesom set, hvordan kan vi udvikle vores historie og fortælle det på en ny måde. Du skulle runde et par sager om, hun skulle kræfte mig ikke gå ind i dem. Hvad helvede laver du? Jeg prøver at gøre mit arbejde. Den skandinaviske sådan, thriller og krimi har i en årrække haft en tendens til at have sådan lidt blå, lidt kold tone. Meget sådan stål og glas, hvis man sådan skal generalisere det lidt. Og jeg havde et ønske om, at vi prøve at lave noget, som var anderledes. Og så anderledes ud, havde en anden følelse. Og derfor så begyndte Rasmus som meget tidligt at snakke om, at vi godt kunne tænke os at have en anden stoflighed. At vi meget hurtigt var glade for ideen om at prøve at skabe et univers, som havde en glød og en varme over sig. Sådan at det mere var læder og træ, de mere brune farver, som ligesom var sådan det univers, vi godt kunne tænke os at skabe. Og derfor også have et mere varmt lys, end det der udbredte kolde. Rasmus lavede en masse moodboards og forskellige skitser på nogle forskellige rum og sådan noget. Men problemet ligesom siger, at begynde at pejle os ind på, hvordan det her univers skulle være. Tavlen er et forsøg på at dybest set hænge hele filmen op, filmens look. Og det vil sige, at man starter med nogle karakterbeskrivelser, i hvert fald de 4-5 vigtigste i vores historie, og så til ligesom at blive et forsøg på egentlig at gøre rede for looket på hver eneste setting, der er nede igennem hele filmen. Og derfor ønsker vi også at have så meget kontrol som muligt over de steder, vi filmede. Hvad enten vi byggede det, eller det var nogle locations, som vi fandt. Ely er jo en af de vigtige locations, en af de vigtige settings i vores historie, og som vi har brugt rigtig meget tid på faktisk på at finde. Scoutet både i Danmark, men også i Tyskland, hvor vi så også endte med at filme lige præcis den del af historien. Jeg er ligeglad med, hvor I kommer fra. Hvis I gør noget, der generer Uffe eller nogen af jer. Så det er nok mere blevet en blanding af, hvad man siger, sådan en skandinavisk tone, men også med en mere sådan, hvad kan man sige, sydamerikansk, sydeuropæisk tone, for at give det en ny farve og for at skabe noget, som var sit eget. Og det kommer så til udtryk på alle mulige måder, men man kan sige, i forhold til de sets, vi arbejder med, og især i forhold til de dekorationer, som vi bygger, har det været sådan et gennemgående tema i alle fire dekorationer, som står på scenen. Ja, det var en proces, der startede meget tidligt, og som stod på i næsten et år, vil jeg tro, indtil vi til sidst ligesom havde landet, hvordan vi synes, det univers skulle se ud. Men da filmen, tror jeg, har 66 forskellige settings lige nu, så er det selvfølgelig også begrænset, hvad vi ligesom nu kan nå at hænge op. Så det er ligesom de vigtigste settings, man ser rundt omkring herovre, med dem, som vi ligesom mener skal highlightes og forklares. Vi vil gerne hen til at bokke ud der. Oh, ja. Det er et kæmpe stort projekt, og et meget ambitiøst projekt, og vi har valgt at sætte barren rigtig højt, ikke? For så meget ud af de penge, som vi overhovedet kunne. Ikke? Og det er klart, at det har været kæmpestort. Det var sindssygt sjovt at lave, men det har også været sindssygt hårdt at lave, som det også skal være. Du arbejder stadigvæk alene. Man kan mærke, at det var en film, som krævede, at vi var meget koncentreret igennem hele vores arbejdsforløb. For at holde fast i den sådan lidt knugende fornemmelse,
som der, jeg gerne ville have, der skulle være indgivet gennem filmen. Og som K. så meget snakket mange gange om, det var ligesom, vi havde ligesom sådan en, hold nu fast. Ville han gerne have, ligesom på en eller anden måde spillet hele filmen, som om med en knyttet hånd. Og det var nok også den måde, jeg lavede den på, med en knyttet hånd. Og vi synes, okay, vi har sat et stort skib i søen, og nu skal vi virkelig holde fast for at få det derhen, hvor vi gerne vil. Kom op ad stigen. Ja. Kigger ind. Går med dig ind. Kører foran dig. Okay.